Det er et unikt kapitel i Danmarks historien. På den ene side lider nationen det ene nederlag efter det andet og skrumper voldsomt ind. På den anden side er det en enestående blomstringstid. Dansk kultur og videnskab eksploderer i talent og kreativitet. Nogle kalder det for et mirakel. Det er i hvert fald helt usædvanligt, at så mange genier og store kunstnere dukker op på så kort tid og på så lidt plads. Men vi vil også krasse i guldet. Guldalderen havde nemlig mange skyggesider. Under den gyldne overflade ulmede galskaben, rådenskaben og armoden. Vi vil vise jer hele guldalder Danmark. Gamle bøger i oplugte høje med spejdende øje. Og svær og skjolde bag muldende volde og rune stene blandt smuldnede bene. Ordene her virker ret højtragende, og det er sandelig også meningen. Året er 1802. Digteren er Adam Oehlenschläger. Han er 23 år gammel og har netop fundet sit kald som poet og bannerfører. Digtet Guldhornene er en hyldest til et par ældgamle og dyrebare drikkehorn, der just er blevet stjålet og omsmeltet. En respektløs gerning, mener Adam Oehlenschläger. Han er optændt af flammende vrede, men er også drevet af en langt voldsommere ild. Digtet er nemlig en slags programerklæring for en ny kunst og litteratur. Romantikken. Den næsten hellige mission er at pudse de gamle nordiske sagn og guder af, at give dem nyt liv. Kunsten er en storslået fortid, ikke en grå og kedelig nutid. Og poeten, han er den geniale rejsefører på turen væk fra virkeligheden. Der er ikke noget at sige til, at Adam Oehlenschläger engang imellem drømmer sig væk fra dansk normal virkelighed tilbage til de gode gamle dage. Hverdagen anno 1802 i København, den er nemlig ikke særlig romantisk. 100.000 mennesker er presset sammen på et lille bitte areal bag voldene. De bor i små kældre, i loftsrum og i baggårde. Rendestenene de flyder over af spildevand og affald, og det fører ned mod kanalerne. Og kanalerne de er altså også oversvømmet af døde rotter og døde katte. Og læg så oveni, at der er vilde hunde overalt, og at man meget gerne holder køer på første sal. Adam Oehlenschläger bor til leje på et lille værelse her i Vestergade, men han kan ikke hurtigt nok komme ud af byen. Yndlingsturen går til Frederiksberg gennem Vesterport. Her ligger forlystelseshaverne på rad og række, og der er rigeligt med fristelser for en ung, smuk mand som Adam. Når det skal handle om noget mere kultiveret end damer og druk, ja, så tager Adam dog længere ud på landet. Helt ud til Bakkehuset ved Valby Bakke. Her holder ægteparret Kamma og Knud Lyne Rahbek salon for alle tidens hotte og håbefulde forfattere. I dag ligger huset klemt inde af en masse andre bygninger. Men dengang lå det langt ude på landet, omgivet af marker og med udsigt til Sverige. Det er faktisk med ret stor ærefrygt, at man går igennem de her stuer på Bakkehuset. Og det er som om, man kan høre historiens vingesus. Der er nemlig næppe noget andet sted, der har haft så stor betydning for guldalderens idéer og kulturpersonligheder.
Det her, det har været Adam Oehlenschlägers andet hjem. Her er Grundtvig kommet, Heiberg, Ingemann og sågar en temmelig ung H.C. Andersen. De her stuer, de har genlydt af skænderier og latter og digtoplæsninger og højlytte diskussioner. Bakkehusets vært, Knud Lyne Rahbek, eller den tændte fakkel, som han kaldes, har ellers sine fødder godt placeret i det forrige århundrede. Han er professor i litteratur, teaterkritiker, og er egentlig slet ikke med på de her nymodens idéer, som unge Adam og de andre romantikere plaprer så meget om. De er alt for sværmeriske og, romantiske. Rahbek tilhører en klub af ældre intellektuelle, der dyrker det, man kalder oplysningen. Inspireret af den franske revolution og af franske filosofer, drømmer man om at opbygge et bedre samfund. Det skal ske gennem fornuft, oplysning og uddannelse af masserne. Og der er sandelig nok at tage fat på for Rahbek og kompagni. 8 ud af 10 danskere er bønder. For de allerfleste er livet benhårdt. På tidens malerier ser det jo godt nok idyllisk ud, og bønderne er rigtig velklædte og rigtig glade. Det er meget langt fra virkeligheden. En ting er, at klimaet bliver barskere og barskere i slutningen af 1700-tallet. Noget andet er de kummerlige forhold, som bønder i århundreder har levet under. Her på Frilandsmuseet i Sorgenfri, der kan man opleve, hvordan en helt almindelig dansk bondefamilie har levet i starten af 1800-tallet. Vi skal forestille os, at i den her lille bitte stue, der har måske været 8-10 familiemedlemmer. Der har været nogle syge smådyr og måske nogle gæs. Og om vinteren har der simpelthen været så meget vådt tøj. Om aftenen der var her så fugtigt, så kondensvandet det drev ned af væggene. Om morgenen der var væggene til gengæld dækket af sådan et tyndt lag is. Om sommeren var det endnu værre. Der sværmede fluerne om maden, og der var kryb alle vegne. Madforgiftninger og infektioner, det var helt almindeligt, og hver tredje barn døde. Men nu er der måske håb forude. Revolutionen i Frankrig i 1789 giver for alvor næring til drømmene om frihed, lighed og broderskab. Herhjemme der bliver stavnsbundet ophævet et år før. Før i tiden der var bønderne det var sådan nærmest en slags andenrangsborgere, som var stavnsbundet til et gods og en godsejer fra fødsel til død. Nu kan de sørme bevæge sig frit rundt og arbejde frit. Det er nærmest også en revolution. Det er kronprins Frederik, eller rettere hans rådgivere, der står bag befrielsen af bønderne. På maleriet her ser Frederik jo ganske køn og selvsikker ud, men i virkeligheden er han lille, grim og kejtet. Hans far, kong Christian den 7., er rablende sindssyg og kun konge af navn. Her ses både far og søn højt til hest ved indvielsen af Frihedsstøtten uden for København i 1799. Den er en gave til de kongelige fra taknemmelige borgere over ophævelsen af stavnsbåndet 10 år tidligere. Men det er rent teater. Frihedsfesten er ved at blive afløst af alvorlige tømmermænd. Frihedsstøtten er kommet til at symbolisere al den frihed, der er tabt og ikke vundet. Kronprinsen har fået sin egen vilje. Han har fået smag for magtens sødme og dropper de gode rådgivere. Han går altid i uniform og er omgivet af sine officersvenner, nogle skrappe drenge, som folket kalder de røde fjer.
I april 1801 udfordres Frederik af admiral Lord Nelson. Englænderne er voldsomt utilfredse over vores rolle på den store europæiske scene. Kronprins Frederik har valgt at satse på englændernes fjende, den lille korsikaner Napoleon Bonaparte, som i krigsliderlighed og diktatordrømme langt overgår Frederik selv. Nu angriber engelske krigsskibe den danske flåde, men Frederik holder stand mod den engelske overmagt og Nelsons trusler og smiger. Først efter 4,5 time erkender han det uundgåelige nederlag. Der er over 1000 døde og sårede danskere. Men mange mener, at slaget på Reden bliver tabt med ære, og en national stolthed blusser op. Ingen aner, at langt større katastrofer venter lige om hjørnet. For en stund kan kronprins Frederik sole sig i folkets gunst, men han tilrander sig endnu mere magt. Han er ved at skabe sig et militært diktatur, det mest enevældige land i Europa. Den såkaldte bondens befrier indfører en voldsom begrænsning af ytringsfriheden. Enhver protest bliver kvalt, danskerne får mundkurv på og bliver bundet på hænder og fødder. Her i sit elskede arbejdsværelse i Bakkehuset, omgivet af alle sine bøger, der må Knud Rahbek, han må acceptere, at bøgerne om lige netop frihed, lighed og demokrati, dem kan han godt klappe sammen. Samtidig så er de her unge mennesker, der kommer i huset og besøger ham, de er optaget af alt muligt andet end frihedskamp og samfundsengagement. Det er som om, der er indtruffet en eller anden form for politisk sløvhed. Enhver kan jo se, at det ikke nytter at kæmpe. Romantikken er skræddersyet til en tid, hvor man ikke kan og ikke vil forholde sig til nutiden. Hvor man søger harmoni frem for hverdag. Hvor det ikke kun er guld og gamle guder, der er på dagsordenen, men hvor det også handler om ånden i naturen, om fantasi og drømme og om kærlighed. Man vil ud af byen. Man vil ud og opleve det ædle. Dyrehaven nord for København er overrendt om søndagen. Byboerne higer og søger efter det fortryllende og det guddommelige i naturen. Og Adam Oehlenschläger er med til at vise dem vejen. I hans debutbog Digte 1803 er der ud over guldhornene og de andre digte også et teaterstykke. Sankt Hans aftens spil foregår i de skønne følelsers tid. O du evige natur, inden jeg favnes af den sorte mur, lad mig skue dig. Du opluge mig, din uendelige harpe så huld, med de livlige strenge af havets sølv og af solens guld i mit hjerte trænge, med sin harmoni, med sin søde sympati. Sankt Hans aftens spil hylder også den store romantiske kærlighed. Det er bedre at være i følelsernes vold end under fornuftens kontrol. For romantikkens åndsfyrster er det næsten en pligt at være forelsket. Der går mode i kærlighed. Omkring det her tebord, der er udvekslet rigtig mange kærlige blikke. Der er holdt i hånd, og der er knyttet bånd, der er skabt venskaber, der er skabt ægteskaber. Faktisk så siger man, at det 19. århundrede blev skabt omkring Kammer Rahbeks fantastiske tebord. Kamma selv, hun har været noget af en utrolig kvinde. Der er ikke så mange malerier og billeder af hende, men der er et hav af beskrivelser fra de her mange forfattere og kulturpersonligheder, som hun hjalp på vej.
Hun var den her nye borgerlige værtinde, som kunne konversere med om alt, som vidste en masse, og som var i stand til at fremtrylle de mest vidunderlige retter ude i sit meget simple køkken. Karmas yndling var Adam Oehlenschläger, og derfor så blev hun rigtig, rigtig glad, da han kom og fortalte hende, at han var forelsket i hendes søster. Karmas søster, Christiane Heer, er en frodig, nogen siger fed, lyshåret ungmø. Hun fatter også interesse for den følsomme og smukke digter. Og hun passer som hånd i handske til romantikkens opfattelse af kvinden, nemlig som mandens modsætning og milde støtte, som Adam skriver. En mand har et stormende vildt væsen under tiden, når han er kraftig. Kvinden er den milde forårsregn, som mildner tordenvejret. Det grønne træs skygge, som svaler solheden. Ægteskabet mellem de to elskende har dog lange udsigter. Adam har travlt og hyldes som et geni og naturens muntre søn. Han ligner hovedpersonen i sin egen nye bog, Aladdin, der får alle appelsinerne ned i turbanen. I 1805 drager Adam Oehlenschläger ud på en dannelsesrejse betalt af kronprins Frederik. Han lover Christiane, at det kun er for en måneds tid, men han vender først tilbage efter 5 år. I Paris bliver romantikeren endda voldsomt forelsket i en anden kvinde og skriver sjældent hjem til stakkels ventende Christiane. Hun bombarderer til gengæld ham med breve. Mens Adam er væk, bryder helvede atter løs i København. I 1807 angriber englænderne endnu en gang byen, efter vi ikke vil tage deres side i krigen mod Napoleon. Men nu tyr de til langt voldsommere metoder end 6 år tidligere. I 3 dage regner bomberne ned over byen. Det er verdens første terrorhandling mod en civilbefolkning. Folk flygter rædselsslagne, 300 huse nedbrænder, vi mister vores store flåde, og nedturen er uundgåelig. Rædslen og groen bliver beskrevet af en ung sønderjyde, der lige er kommet til byen i 1805. C.V. Eckersberg er i starten af 20'erne og egentlig uddannet håndværksmaler. Nu har han fået en eftertragtet plads her på Det Kongelige Danske Kunstakademi, men det bliver man ikke rig af. Til gengæld ernærer Eckersberg sig ved at lave folkelige billeder af livet i de københavnske gader. Det er en slags reportager fra hverdagen. Moralsk forfald og nøgne kvinder sælger også rigtig godt. Det kan godt være, at den officielle kunst er blottet for dristigheder og hylder den store platoniske og romantiske kærlighed. Men under overfladen er der masser af sex. På alle verdens ting er der malet frække motiver. Her er det for eksempel bunden af et askebæger. Og her er det indersiden af et cigarkasselåg. Den vækker vild morskab efter middagen, når herrerne skal ryge cigaren og låget bliver løftet. Kunstneren bag er ingen ringere end Eckersberg, ham der senere bliver udnævnt til at være dansk maleris far. Selv den følsomme romantiker Adam Oehlenschläger flytter med det frække. Her giver han gode råd til unge ægtemænd og deler ud af sine seksuelle erfaringer. Mange af dem har han nok høstet inden ægteskabet med Christiane. Nej, kys og kæl og prik og stik, til du ser gråd i hendes blik. Når så en kilden i dit spær forkynder øjeblikkets nær, stød sceptret ind, så langt det når, lad hår trykkes mod hår, og sprøjt så styrke saften sund, dybt ind i grottens dunkle bund. Det er vovede ord, og Christiane må have rødmet, hvis hun har hørt dem. Til gengæld er der mange piger fra underklassen, der er betydeligt mere hærdede.
I guldalderen vrimler det med luder, og de allerfleste lever under nogle særdeles kummerlige forhold. Politiet laver nogle såkaldte visitationer, som det så pænt hedder. Det vil sige, at det er en slags lægeundersøgelser af de her piger for kønssygdomme. Man kan se en scene, en visitation lige her bag ved mig på det erotiske museum. Men det handler jo om deres daglige brød, og mange af pigerne de fortsætter alligevel med at udøve deres gerning, selvom de har både syfilis og gonorré. I starten af 1800-tallet, der er alt tilladt, altså for mændene, og bare det ikke bliver opdaget. Man har jo de her lange forlovelser, og derfor så skal de her stakkels unge mænd, de skal jo have taget trykket. Det sker hos luderne, eller de offentlige fruentimmere, som man kalder dem. Det sker også med tjenestepigerne, som ligger i med både sønnen og herren i huset. Og så har man altså også elskerinder. Selv kong Frederik har sin egen elskerinde, nybroderpigen Rikke. Hun føder ham flere hvidhårede børn, og alle bor i et hus, betalt af kongen. En mand skal have plads at boldre sig på. Mange drager på eventyr i det store udland. Her er kvinderne og klimaet og kunsten så meget mere frodige. Også Eckersberg drager ud på den obligatoriske dannelsesrejse. Han starter i Paris, men det er i Rom, at han for alvor ser lyset. Her finder han den stil, som kommer til at præge generationer af malere fremover. Eckersberg anskaffer sig simpelthen en malerkasse og drager ud i byen for at male. Det er noget helt uhørt på den her tid, hvor alle malere maler i atelieret, selv landskabsmalerne. Det er det levende Rom, der er motivet. Det er de moderne romere. Det er det liv og leben, der er i byen. Hans nye motto er: mal efter naturen, lige meget hvad. Mange andre danske kunstnere præges dybt af mødet med Rom. Den største Rom-fan af dem alle er billedhuggeren Bertel Thorvaldsen. Thorvaldsen tilbeder Rom så meget, at han hvert år fejrer den dato, han kom til byen, nemlig den 8. marts. Og Rom tilbeder Thorvaldsen, selvom han dog aldrig lærer sig italiensk på de 40 år, han tilbringer i landet. Eckersberg maler et portræt af vennen Thorvaldsen i 1814. Man kan godt forstå, at Thorvaldsen, ligesom Adam Oehlenschläger, bare er indbegrebet af tidens nye ideal om den geniale kunstner. Som det er sagt, det er ingen blegfis, men en kraftkarl med tilnavnet Thor. Thorvaldsen er der også den danske kunstner, som har mest succes i udlandet. Han bliver hurtigt det europæiske jetsets yndlingskunstner, og han og hans mange assistenter laver bestillingsopgaver på samlebånd. Også Thorvaldsen higer og søger i fortiden, og han inspireres af de antikke skulpturer i Rom. For Oehlenschläger er det guldhornene, der forandrer hans liv og den danske litteraturhistorie. For Thorvaldsen, ja, der er det denne her figur, som er hans store gennembrudsværk og en slags programerklæring. Den forestiller den græske sagnhelt Jason, som netop har været ude og bekæmpe den store vilde drage, og derfor har vundet sin fars trone. Jason bliver kaldt en kærlighedserklæring til den klassiske antikke kunst. Og Thorvaldsen har da også skildret ham som sådan en stolt og sejrsikker ung mand. Han har lavet ham i en meget stringent form og med en meget, meget raffineret marmorteknik.
Jason bliver straks udråbt til at være et mesterværk, og han er faktisk årsagen til, at Thorvaldsen bliver økonomisk sikret og kan blive i sit elskede Rom. Thorvaldsen udfører næsten 550 skulpturer, relieffer og portrætbyster i sit liv. Kunsten er hans liv, og han er inkarneret ungkarl, for som han siger, hvordan kan jeg gifte mig, når jeg har hovedet fyldt af marmorgrupper? Der er flere lighedspunkter mellem Oehlenschläger og Thorvaldsen. Her der er Thorvaldsen i gang med at lave Oehlenschlägers byste, da de begge er sådan nogle ret tunge drenge i starten af 1840'erne. Og faktisk så forlyder det, at Thorvaldsen han var ikke meget for at lave den her byste, fordi han syntes simpelthen, at Oehlenschläger var en nar. Sandheden er nok, at det var to meget store egoer. Ligesom Oehlenschläger, ja, så er der noget meget Aladdin-agtigt over den unge Thorvaldsen. Han strutter af talent, og appelsinerne falder ned i turbanen på ham, og det har været meget nemt, tror jeg, at forelske sig i den her unge kunstner. Og ligesom Oehlenschläger, så går der ikke særlig lang tid, før Thorvaldsen bliver hyldet i pomp og pragt. Midt i København ligger Thorvaldsens Museum. Det er tegnet af arkitekten M.G. Bindesbøll og bliver indviet i 1844. På en lang billedfrise af Jørgen Sonne fortælles historien om, da Thorvaldsen vender hjem efter 40 år i Rom i 1838. Der er ingen tvivl om, at det her er en levende legende, der jublende bliver hyldet af sine landsmænd. Oehlenschläger får ikke sit eget museum, da han endelig vender hjem efter sin store udlandsrejse. Men i mange år fejres han nærmest som et omvandrende nationalmonument. Han gifter sig endeligt med den trofaste Christiane, men det sørger svært at holde liv i romantikken. Samtidig er Danmark i krise. Efter 2 krigshandlinger er landet rystet i sin grundvold, og økonomien hænger i laser. Englandskrigene har lukket søvejene og afskaffet den livlige havnetrafik. Staten kan ikke indfri sin gæld, og der er galopperende inflation. I 1813 erklæres landet statsbankerot. Forud venter 15 års armod. Nedturen rammer også Adam Oehlenschläger, i hvert fald sådan rent kunstnerisk. Han nyder sit nye familieliv og sin kones opvarten og gode mad. Herude i Bakkehuset der er også en helt mindestue for Adam Oehlenschläger, og der kan man se blandt andet hans stok og hans gamle slåbrok. Og man kan også se, at han på det tidspunkt efter tidens mål var en meget høj mand. Han blev også en meget stor mand. Hans mave den voksede i takt med, at mageligheden den indfandt sig. Mange mener, at inspirationen, den her guddommelige inspiration, som han havde som ung, at den helt forsvandt i mødet med dansk familieliv. I hvert fald så kan man sige, at heltetiden den er ude, og borgertiden stunder til. Adam Oehlenschläger ender som professor med kors, bånd og stjerner på. Men han når aldrig igen de samme højder, som da han som ung romantiker pustede nyt liv i litteraturen og banede vejen for den danske guldalder. Liv Thomsen er tilbage igen næste søndag, hvor hun blandt andet fortæller om Grundtvig, der slog igennem med sine tanker i 1820'ernes Danmark. Vi er lidt mere aktuelle i vores næste udsendelse. Det er Deadline med seneste nyt fra ind- og udland.